Okay. Hej, jeg hedder Benjamin, og jeg vil gerne bevise, at hældningskoefficienten A er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x1. Og til at hjælpe mig med det, så har jeg 2 punkter på linjen af den lineære funktion. Og jeg har 2 ligninger af formler for de 2 punkter. Og for at finde A, fordi ved hjælp af de 2 punkter her, eller formler, så vil jeg så trække den her formel med x1 og y1 fra den her formel x2 og y1. Og så starter jeg med at skrive parentes a x2 plus b parentes slut minus parentes a x1 plus b, det er lige 6 af det der, sådan der, parentes slut. Og man skal så minus med det samme på begge sider selvfølgelig af lighedstegnet, og her står selvfølgelig y2, fordi det står et stjert. Men i stedet for at skrive hele den her smør igen, tager jeg bare y1, fordi at der står et lighedstegn mellem dem, så de giver det samme. Okay, så kan vi så begynde at reducere linjen. Så vi skal starte med at ophæve parenteserne. Den første parentes kan vi bare ophæve den videre, fordi det er en plusparentes, så der skriver vi bare ax2 plus b, og så her har vi så en minusparentes, og derfor ændrer fortegnene inde i parentesen. Så her skal vi så skrive plus, minus ax1 minus b, og ikke noget parentes. Og herover så står der bare det samme igen. Ja, det kommer vi ikke fra. Okay, det vi skal gøre nu, det er så, at vi reducerer ligningen. For nu kan vi se, at vi har plus b og minus b, og de går jo op med hinanden. Så derfor skriver vi så ax2 og skriver bare minus ax1, fordi plus b og minus b går op med hinanden og bliver neutralt, så der ikke er noget tilbage. Og herover forbliver det samme, fordi der ikke er noget at reducere herover. Og når vi kommer til det her punkt her, skal vi så tage a ud fra parentesen og sætte resten i en parentes for sig. Og det gør vi ved at skrive a her, og så skrive parentes x2 minus x1 parentes slut. Og det bliver så med et usynligt gangetegn her. Det behøver vi så ikke skrive, men det gør jeg bare lige. Og herover der forbliver det stadig det samme, fordi at der ikke er plus eller minus med noget. Så derfor skal det heller ikke plus eller minus med noget herover. Og nu vil vi så gerne have a til at stå alene, selvfølgelig. Det vi gør, det er at vi skriver ligningen igen. Og så dividerer vi det her stykke her med sig selv, for at fjerne det fra den her side. Og det skal vi selvfølgelig også gøre over på den anden side. Så der ender med at stå a over på den her side her, og y2 minus y1 divideret med x2 minus x1.
y1. Så har vi bevist, at a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus x2.